Aarhus Letbane har netop begyndt testkørsel i Aarhus. Vi fik en snak med direktør Claus Riefeldt Moshøj omkring prøvekørslerne af letbanen. Vi begynder at køre test derude. For øjeblikket er det vores leverandør, som tester togene. De tester infrastrukturen. Og her i juli måned så overgår vi så til det, der hedder den første del af vores trial run, altså en prøvekørsel, hvor vi begynder at teste køreplaner af og teste vores egen driftsorganisation af og alle de førere, der skal være, dem, der skal styre trafikken. Så der tester vi det hele systemet af, og så til sidst, lige inden vi starter, så kører vi ind i sådan den officielle testperiode, hvor vi skal køre køreplanen fast i cirka 14 dage, og så begynder vi at tage passagererne med. Hvor langt er sådan en tog her egentlig? Altså den, vi har her, den er 32 meter lang. Vi kører to typer. Vi kører den vejobaren, I ser her, og så kører vi en Tango. Den er en lille smule længere, den er 39 meter lang. Ja. Så det er nogle store basser, de her. De vejer uden passagerer mellem 42 og 50 ton. Og når så passagerer i, så er det, vi siger, de vejer cirka 50 ton, når de kommer. Ja, ja, ja. Og hvor mange tog har vi? Ja, vi køber 14 af denne her. Det er sådan en sporvognstype. Den kan køre op til 80 km i timen. Ja. Den kommer vi hovedsageligt til at se på Odderbanen og inden i det centrale Aarhus. Ja. Og den anden type, som er Tangoen, den kan køre op til 100 km i timen. Når man kigger på dem, kan man godt se lidt forskel. Den store er lidt mere togagtig. Okay. Den har færre døre per løbende meter. Men de ligner stadigvæk hinanden. Men de ligner stadigvæk hinanden. Man kan se familierelationen, om man så må sige. Ja, ikke? Ja, ja. Men samlet set 26, 12 er den store og 14 er den lille. Ja. Så hvor mange passagerer, altså hvor mange tog kommer der sådan til at køre i løbet af en dag? Hvor mange passagerer forventer man, der drøner rundt i Aarhus i løbet af en dag? Ja, altså det, man kan sige, planen tilsiger, at der er altid en driftsreserve, og det vil sige, at vi har et tog, som kan stå på værksted, og så har vi et tog, som står i reserve, og så har vi cirka 24 tog, der er ude at køre løbende i løbet af driftsreserven. Så det er jo mange? Det er ganske mange. Vi har lidt flere ude at køre i morgenmyldretiden og eftermiddagsmyldretiden, og så tager vi en mellem to og tre tog ud midt på dagen, hvor vi ikke har brug for at køre med dem. Der kører vi lidt mindre intenst. Og så til eftermiddagsmyldretiden, når vi kører koblet tog osv., så er alle tog ude og rulle igen. Så hele flåden er stort set i brug hver dag. Der var en, der sagde til mig her den anden dag, da jeg var nede i det område, så siger han til mig, det er da helt vildt. Må ikke der kommer et gelænder op, så man ikke går ind på banen? Det gør der jo egentlig ikke. Nej, fordi det her er jo ikke en jernbane. Altså, vi har jo lært fra jernbanen, at den kører for sig selv med hegn og ting og sager. Det her, det er en letbane, og den blander sig med den øvrige trafik. Så nede på havnen, der har vi gjort os umage for at prøve at lave det sådan, så man kan se i overfladen, at nu skifter du fra der, hvor du må være, og der, hvor du gerne må passere, men ikke skal opholde dig. Så på den måde, så bliver det en ny trafikant, lidt ligesom cyklen og alt muligt andet, bilen osv., der bevæger sig rundt, og det kommer toget også til. Det skal vi lige vende os til. Så Aarhus har noget at vende sig til? Ja, vi har noget at vende os til. Pludselig kører der jo et tog hen over en plads, hvor vi ikke er vant til, det er der. Vi skal også lige lære at tage hele havnepladsen i brug. Og det kan jeg se, rigtig mange oceaner er gået i gang med. Der er ved at være rigtig mange mennesker, der skal ned og se et nyt springvand og kigge på dokken. Og altså, det er jo ved at blive en del af Aarhus. Og den del af Aarhus er også, at der er tog. Så er der det med trafikanterne. Ikke? Man kan jo egentlig risikere at holde i en venstrebane, og måske til venstre, så holder man faktisk lige midt ud på jernbanen i for eksempel Ringgadekrydset. Altså det er jo sådan, at letbanen kører på tre forskellige måder. Den kører nede på havnefronten, hvor den kører for sig, altså sammen med alle os andre i det, der hedder blandet trafik. Og så kører vi op af Randersvej og Nørrebrogade, hvor vi kører adskilt, men jo stadigvæk blander os med trafikken. Og i de tilfælde, der er det sådan, at cyklerne, gående og bilerne pludselig kommer ind over sporet. Og det er der, man skal begynde at være opmærksom. Altså, når man har venstresvingende biler, så kan der komme på indersiden et tog. Det gør der selvfølgelig ikke, hvis man ellers bare kører efter færdselsloven. Men synes man, at man lige skal hænge med den sidste bil, og i virkeligheden køre over for rødt, jamen så er der risikoen for, at der kommer tog bagfra. Det skal man altså være opmærksom på. Så færdselsloven, den er der for at blive overholdt. Vi har jo to måder at give lyd på. Vi har den sådan lidt venlige, vær lige opmærksom, nu kommer jeg. Det har vi en stor klokke, og det er en stor klokke. Det er faktisk meget skægt, den er ikke elektronisk, så det er faktisk som en god gammel dag. Det er en god gammel klokke, ja, med en stor hammer, der slynger rundt ind i den. Og den giver så rigtig klokkelyd.
Og så har vi det, der hedder en tyfon, altså et horn siden op på toppen af toget, og når føreren han bruger hornet, så det kan man godt høre. Så er det lidt ligesom, når man hører toghornet ud fra havet på bådene, altså så vågner man, kan jeg roligt love for. Så vi har de to måder at give lyd på, som oftest vil man høre klokken, og den giver lige lyd. Nu sætter jeg i gang med opmærksom, og den, hvis føreren føler, at der er nogen, der ikke lige virker, som om de helt ser, hvad der foregår omkring dem, så kan man lige plinge lignende med det.